Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til Rom. Fordi ja, jeg er kommet tilbage til Rom, og prøv lige at se, hvad jeg har investeret i siden den sidste vlog. Nej, det er ikke Volvoen. Den har jeg haft længe. Men det er jo den her sådan fine gardinetræler. Den har jeg simpelthen fået designet lige præcis i mine farver. Jeg er jo helt vild med rød. Det jeg så lige kom til at fortælle designeren, eller det firma, der har lavet den for mig, som måske var forkert, det var, at de skulle lave, mærket på dækkene. Det de lavede rød, men så på Volvoen, så er det jo hvidt. Så der må I jo lige skrive ned i kommentarfeltet, om I synes, vi skal lave det hvidt eller rødt over det hele. Men ja, vi skal i hvert fald ud og køre med den her sådan, fine nye gardintræler i dag. Og det vil sådan sige, at vi kommer ikke til at gå ikke ud fra at køre på de helt lange ture. Jeg vil gerne finde nogle lokale ture her i Rom. Skal lige se, at han har... Nej, han er her ikke. Det er fordi, jeg har faktisk udlånt... der er jo en gut, der hedder Nico. Min gode ven Nico, op fra Danmark, der har lejet sig ind i min garage. Men han er vist ude at køre nu. Men ja, jeg håber på, og det kunne vi så faktisk også finde en tur, der går bare fra Rom. Den ene del af Rom til den anden del af Rom. Det betyder så, at vi kommer til at køre lige lidt efter det. Og køre tom med en trailer. Det er noget, jeg aldrig sådan rigtig har prøvet før. Normalt så kører jeg bare ud og henter trailerne. Og så er de jo fyldt op med et eller andet. Og så kører man med den. Og så kører man igen, når man har afleveret den. Men her der skal jeg jo sådan set egentlig være med i hele processen. Så jeg skal jo vente på, at de får den læsset og sådan noget. Men ja, den her sådan, opgave. Hvad var det? Var det noget mælkepulver? Vi skal ud og hente ud på en gård. Og den gård, den ligger så sådan cirka i den nord for byen. Og så skal vi køre den ned til et sted, der ligger syd for byen. Så det bliver lidt interessant at komme til at prøve det her. Og så må vi så se, når vi kommer... Så tænker jeg faktisk, når vi kommer derned, hvor vi skal aflevere den last, vi er på vej ud hen nu. Så tænker jeg måske egentlig, at vi bare hører dem, om de ikke har et sted, vi kan køre hen. Sådan så den næste opgave kommer vi til at tage derfra. Sådan så vi får taget to opgaver med den her sådan... fine nye gardintræler, som jeg jo har erhvervet mig. Og det var faktisk ikke, fordi den var så gal. Hvad var det, det kostede? Jeg tror, hvis jeg siger 50.000 euro, så er det også så er det også længe fint, da. Jeg mener nemlig ikke, den var så dyr. Og den eneste grund til, at den blev så dyr. Altså, den eneste grund til, at den kom til at koste over 35.000 euro, det var, fordi jeg skulle have alt det der ekstra udstyr på. Sådan så den kommer til at se rigtig flot ud. Og det synes jeg, den gør, hvis jeg selv skal have lov til at sige det. Men så er vi kommet ud til en forstad her. Eller ja, det er vel en form for forstad uden for Rom. Nå. Ja. Ja, jeg skulle have trykket noget hurtigere på bremsen. Det kan vi da godt blive enige om. Og det er mindre politiet, der så sandelig er, jeg skulle. Nu gik det da så godt. Så må vi håbe, Monika, hun tjener bø. Vi kan jo sige, at de beløb, Monika tjener ind, fordi at hun jo ikke er særlig... hun kører jo ikke de lange ture og sådan noget. Så kan vi jo sige, at de penge, Monika hun tjener ind, det er bødepenge. Sådan så chefen han kan få betalt hans bøder. Men ja, vi er kommet til en forstadsby, der hedder... jeg vil kalde det en forstadsby, der hedder Athena eller sådan noget. Og så skal vi have fundet en eller anden gård. Den... Igen nu. Studier... Jeg skal vist lige holde meget godt øje med, hvor hurtigt jeg kører, fordi det der er ved at blive dyrt. Stod de simpelthen, jamen det må de jo sådan set nok gerne, de har nok stået i en eller anden baggård eller andet sådan, og havde kamera i gang der. Sådan kan det jo gå en gang, så må vi jo bare køre noget pænere. Det er fordi, jeg simpelthen er så betaget, at jeg skal fortælle om min fine nye gardintræler, fordi nu har jeg endelig fået købt den, og det er jeg sådan set egentlig godt begejstret for. Nu glæder jeg mig til at se, hvordan og hvorledes processen den ligesom virker, når man kører med sådan en. Fordi jeg har jo ingen idé om, må jeg indrømme, hvor lang tid det tager at laste ting og sådan noget, og jeg kan jo endda også risikere, at nu, det ved I jo selv, når jeg har været med på mine vlogs her, at det er jo ikke lige alle steder, hvor man kommer hen, hvor de egentlig er klar til, at man kan læse af. Og hvis ikke de er det, jamen så ender vi jo i en situation, hvor jeg er nødt til at holde og vente på, at de er klar. Sådan. Jeg
Jeg kan ikke lige helt huske, om det var, mælkepulver, jeg skulle have fragtet her. Det er sådan set der lige mig. Jeg skal bare fragte det, men jeg er ret sikker på, at det har noget med mælk at gøre. Det havde det sådan set egentlig også. Så nu går vi lige ind, og jeg var lige op at tale med dem og klappe en ko og sådan noget. Så fortalte de, ja, men du bakker jo bare over herover. Så læser vi på. Nå, jeg skal ikke selv gøre noget, spurgte jeg sådan. Nej, du må da gerne. Og så sagde jeg, nej, det behøver jeg ikke. Jeg skal nok bare sidde og vente, men jeg skulle bare bakke den over ved sådan de der sådan, siluer, og så tænker jeg sådan set egentlig, har de regner vel ikke med, at jeg kan have flydende mælk i den her. Men ja, det må de jo have helt styr på, så jeg skal jo bare, nu har de jo sagt, at de godt kunne klare det selv, og jeg har fået besked på, at jeg sådan set egentlig godt selv måtte vælge, om jeg bare vil holde inde i, vi skal lige passe på, at jeg kan riste den nye trailer. Og de har sagt til mig, at jeg godt bare må sidde og vente. Så jeg tænker umiddelbart, at det er det, jeg kommer til. Og så går jeg ud fra, at de har styr på, hvad det er, de kommer til at lave de der. Ja, det skal I så ikke lige se til nogen, men altså. Jo, det må I godt, fordi jeg går ikke ud fra, at de ser den her vlog. Men de render rundt med Lazio-tingen på. Puha. Men det er over på landet. Så fik de læsset, og det fik de klart godt og grundigt, men ja. Så går turen jo til den anden ende af Rom. Og ja, det bliver en sted, der prøver det her. Men meget af vejen, vi skal jo til, jeg skal, det er jo sådan set egentlig tilbage den samme vej, som jeg lige har kørt på. Men fordi vi kører med den her nye trailer her, så tænker jeg sådan set egentlig, at på et eller andet tidspunkt, så bliver dronen lige sat op, og så får vi lige filmet, med hvor dronen flyver bag ved den her sådan, min flotte nye trailer, som jeg er rigtig stolt af, hvis I skulle være i tvivl om, jeg er stolt af den, så er jeg rigtig stolt af den. Jeg er allerede begyndt at tænke på, hvad jeg skal have som den næste. Der tænker jeg måske, at jeg skal have en blokvogn, for så kan vi komme til at køre stort maskineri. Selvom det betyder så nok, at vi kommer til at udskille ud til de her Lazio-fans. Det har jeg ikke været begejstret for. Og hvis der er nogen, der tænker, jamen hvorfor høner han landet, og så siger, at Lazio-fans, de bor derude. Og roligt, det er en intern joke, og det er fordi, at Lazio er regionen, så derfor så bliver fodboldklubben Lazio kaldt regionens hold, skråstreg oplandets hold, mens at Roma, det er i mange tilfælde jo så er byens hold. Så det er der, den interne joke, den ligesom er. Ja. Det er, jeg skulle så passe på med at joke med folk, fordi jeg kunne åbenbart ikke finde ud af at ramme den rigtige afkørsel. Jeg fik lige en opringning fra politimesteren. Han har jo GPS'er i de fleste lastbiler og sådan, og så ringte han lige til mig, og så sagde, hey du er altså på vej den forkerte vej. Og på vej til at blive spøgelsesbilist, og så sendte han en kvittering på sådan en irriterende bøde. Så jeg går ikke ud fra, at han opdagede, at jeg bakket tilbage, for det må man jo selvfølgelig heller ikke, men ja, det er jo ellers smart, at de har det sådan, at de lige kan ringe til folk, når man er på vej til at lave noget rigtig dumt. Men altså ja, det er en af de her steder, hvor GPS'en den ikke er helt nøjagtig stillet. Og hvor jeg stoler blindt på GPS'en, for man kunne tydeligt se, hvis man kigger på skiltene, at det var ikke den vej, jeg skulle. Så det var uheldigt. Så fik vi lige endnu en den tredje bøde til samlingen. Jeg ved ikke lige, hvad der sker i dag, men så er det godt, Monika, hun får tjent nogle penge, sådan, så chefens bøder de kan blive betalt. Ellers så må jeg jo sætte ham Nico der, min gode ven Nico Andersen der, om at betale mine bøder. Det kunne jeg selvfølgelig også. Så godt, så er vi snart ved at være der, så skal jeg bare lige... Nå, jamen, vi holder så lige at blokere motorvejen, så lige om lidt, for jeg skal da lige have set, om jeg skal holde og vente på, at de bliver færdige med det der, eller om jeg skal finde en omvej. Der var jeg tæt på at få... Ja, det var, der var jeg tæt på inde på forruden
af en Renault. Der er bare ikke en Renault, jeg nåede ikke at se det i farten, men det var godt nok, det var ikke særlig behageligt. Men ja, det ser umiddelbart ud til, at det skulle kunne lade. Altså, det jeg frygter, det er, at jeg bliver sendt i ring, men det ser umiddelbart ud til, at jeg ikke bliver sendt i ring. Så nu prøver vi lige at køre lidt frem, og så ser vi, hvad GPS'en siger. Men man må nok lov til at sige, at det er ikke lige min... det er en rigtig mandag i dag. Så er det jo heldigt for mig, at de her lastbileblocks, de kommer om mandag, eller? Så det er altid været mandag. Jeg synes godt nok, at der er rigtig meget mandag. Altså, tre bøder og så det her. Men heldigvis så er det ikke, fordi det gav så meget ekstra, ekstra kørsel. Så må det ikke nok, vi skal komme igennem det. Men det er jo godt nok ikke lige... ja, det var ikke så godt. Så fik jeg vendt rundt, og det var ikke fordi, at... at det ikke tog så ekstra, meget ekstra tid. Og nu siger jeg vendt rundt, altså jeg kørte jo selvfølgelig hele vejen op til... hvad hedder det? Til den afkørsel, de ville have mig op på. Fordi det var da ikke fordi, jeg fandt et... et hul i rækværnet, og så drejer jeg. For det må man ikke på motorvejen, husk lige det. Så det var ikke det, jeg gjorde. Jeg kørte hele vejen op til der, hvor de gerne ville have, jeg skulle dreje fra, og så kørte jeg hele vejen tilbage igen. La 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 la. Ja, nå, ikke mere at snakke om det. Det betyder i hvert fald, at vi er tilbage på kursen, og vi snart nærmer os det sted, hvor vi skal læse det her af. Og det skal vi faktisk. Nu skal jeg lige, for jeg skal faktisk dreje herop, så nu skal vi lige huske at dreje ordentligt. Eller lige komme over den rigtige vejbane, det kan jeg vist nu. Hvis ellers kammerat Bladfjeder, der bag ved mig, er vågen, det er bare kammerat Bladfjeder, sådan. Så er vi kommet over det rigtige spor, og så skal vi dreje her, og så er vi faktisk, så er det faktisk lige herop, vi skal til at læse af. Så skal jeg lige ind og høre dem, hvor de gerne vil læse af henne, og eventuelt om de har en anden... en anden tur, jeg så kunne køre i stedet for. Og det er jo sådan set egentlig et fint sted, fordi jeg kan se, at de har en masse ramper og sådan noget. Så må ikke de beder mig om at bakke hen til en af de her ramper og læse af med det samme. Det kunne man godt håbe på. Og det gjorde de ganske rigtigt. Jeg skal bakke hen til den rampe, der er tættest på bygningen herovre. Så det er jo bare fint. Og så spurgte jeg dem faktisk, om de havde en rute, jeg så kunne få bagefter. Og det havde de faktisk. De sagde faktisk ikke lige, hvad det var, men de sagde, at de havde faktisk en rute til Cagliari. Og så sagde jeg, det er lang tid siden, jeg har været der. Det var faktisk kramputten, der står heroppe på trappen og snakker med. Så sagde jeg, det er lang tid siden, jeg har været der, så den rute kunne jeg faktisk godt tænke mig. Om jeg så bare skulle... så det kunne de bare læse på, når jeg nu var, når de nu havde læst det af, jeg har med. Og så sagde de, ja, han skulle se, hvad han kunne gøre. Men det var ikke sikkert. Det var sådan, lige var sådan, det hang sammen. Fordi det var ikke sikkert, at... Fordi de der de varer, jeg skal have med, de står i den anden ende af deres store lag i bygningen her. Og de roder vist derinde, så det var ikke sikkert, der var plads til, at... og det var noget med, at det ikke må blive blandet. Så der var en masse søgforklaringer. Kort fortalt, det kan godt være, at jeg bliver nødt til at køre over til en anden rampe lige og få det klart. Og det var det, der jeg blev nødt til. Så jeg blev nødt til at bakke igen, men så får jeg også øvet mig mere i det jo, kan man så sige. Men ja, nu går turen simpelthen til Cagliari. Spørgsmålet er, om jeg kan nå ned til Napoli og med færgen, inden jeg skal sove. Det tænker jeg umiddelbart, det bliver det helt store spørgsmål. Men i og med, at vi har set turen fra Rom til Napoli en del gange i de her vlogs trods alt, så tænker jeg, at vi kommer til at se meget af det på timelapse igen, sådan så at vi kan få lov til at nyde min fine gardintrailer. Som vi jo nok kommer til at køre en del ture med her på det her de næste uger. Jeg ved ikke, om vi skal på en decideret langfart med den. Det kan godt være, vi skal have en enkelt tur, hvor jeg bare kører et sted. Ej, mand! Han kørte da ind i mig! Som sagt, det er godt nok op ad bakke, det her, synes jeg. Godt nok. Jeg ved faktisk ikke engang, om det er mandag. Jeg mister faktisk lige min... jeg mister lige mit overblik en gang imellem med de her dage, for jeg kører så meget lastbil. Men det er i hvert fald mandag, den her blog den kommer ud, så derfor så kan man jo godt sige, at det er en mandag. Selvom det måske ikke er en mandag, men ja, I ved, hvad jeg mener.
så er jeg efterhånden med til Napoli, og det er faktisk ved at være over min køreviletid, så jeg burde faktisk køre herind og sove. I øvrigt, så irriterede det mig, at jeg blev så forvirret over det med dagene, så den her vlog, den er jo optaget en onsdag. Det når også at blive torsdag. Men igen, det føles som en mandag med alle de bøder og alle de uheld, der sådan set egentlig har været. Så det er sådan der. Jeg tør så ikke sove her, fordi der var ikke særlig godt bemandet, kan man sige. Og uden at sige det for mig, altså det er jo Napoli. Jeg har været ind omkring før. Det er ikke alle folk i Napoli, der er helt fine i kanterne, så at sige. Så jeg passer meget på, hvor jeg lige holder og sover hen. Og en parkeringsplads i udkanten af Napoli ved en lille tankstation, der var ubemandet. Det er ikke lige der, jeg har lyst til at sove. Lad os bare sige det sådan. Så hellere tage de der bøder for at overskride min køre-hviletid, og så nå ned til færgen og sove på færgen, hvor man trods alt kan være sikker. Udover det, så fik jeg lige, mens vi havde dronen op og lavet soundmap, så fik jeg lige kigget på fragtbrevet, hvad det egentlig er, jeg kører med. Og det er simpelthen kokosolie, kokosmælk, noget af den stil. Og det skal de så åbenbart bruge over på på Sardinien, og nærmere bestemt i Cagliari. Så nu når vi simpelthen ned til færgen her lige om lidt. Indtil videre har vi ikke fået nogen bøder for køreviletid. Men det kan vi stadig nå nu. Og får jeg det, så er det bare ærgerligt, fordi at jeg kan bedre argumentere for at skulle have en bøde. Hvor jeg så, altså jeg kører jo forsigtigt. Så jeg sætter ikke nogens liv på spil og sådan noget. I forhold til, og så, altså det kan jeg sagtens argumentere for at gøre, i stedet for at risikere, selvom lige, hvad hedder det, ja, I ved, hvad jeg mener. Ryge kløerne på nogle knap så venlige personager, lad os sige det sådan. Så kan vi vist ikke sige det mere børnevenligt. Men her er færgen simpelthen, og vi kommer herned uden at få en bøde for at overskride køreviletiden. Jeg tror heller ikke, det er så meget. Jeg tror kun det er 5 minutter, eller sådan 10 minutter højst. Der. Men ja, nu vil jeg op og hvile mig, og så få mig en ost til mad. Så er vi ankommet til Cagliari, og så er spørgsmålet bare, hvor langt vi skal køre herover. Men det kan... det viser GPS'en så lige snart, at der kom signaler. Vi skal simpelthen bare lige ind på den her parkeringsplads her. Det var jo så også uheldigt, fordi... Der kan vi jo tydeligt se, at der ikke rigtig er nogen ramper. Og det gjorde ham. Gutten, vi lige kunne se, der også var ganske udmærket opmærksom på. Og det er simpelthen fordi, at det her det er sådan et sted, hvor man, hvor lastbiler, der skal ud til de her firmaer her, de lige skal holde og vente, indtil de bliver kaldt derud. Så det vil så sige, at jeg kan risikere, at jeg skal holde her og vente i nogle timer. Og så tænker jeg umiddelbart bare, at jeg vil bruge det til at afslutte vloggen. Så jeg ved så ikke lige, om vi starter med det firma næste gang, eller om vi tager et andet firma her på Sardinien, men i hvert fald, vi starter på Sardinien næste gang, og så må vi så se, hvor turen kommer til at gå henad. Det har i hvert fald været dejligt at være tilbage i det sydlige Italien. Det har jeg jo savnet. Det er efterhånden lang tid siden, vi har kørt ned i Syditalien. Der har vi vel heller ikke kørt, siden at jeg egentlig fik shined Volvoen op, har vi det? Det tænker jeg faktisk ikke. Så det er dejligt at være tilbage, og jeg tror faktisk, vi bliver hernede i de næste par afsnit. Men ja, tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, I vil se med ja, næste gang, der kommer en lastbil-vlog her fra kanalen. Hej hej!